Mål på Odense Stadion, ja, det er det han venter på, sportsreporter på DR Fyn Erik Nielsen, når han uge efter uge, år efter år følger OB's Superliga-kampe på Fionia Park. Han gør det til programmet Sport på 3'eren, som er stedet, hvis du vil vide, hvad der sker i den danske Superliga, når kampene spilles. OB foran, dæmper Nuren, altså helt fri foran mål, triller den ind bagved Jesper Christian, der kommer stormende ud i ham. Altså vi kan konstatere, 18 minutter inde i første halvleg, så er det OB Fynboerne, der fører det her topopgør hjemmebanen mod FCK. Erik Nielsen ser du her sammen med DR Sportens fodboldekspert Jan Kalborg til seneste kamp mellem OB og FCK. En kamp OB vinder med 3-2, så der bliver sagt, råbt mål rigtig mange gange sådan en aften. Mål Odense! Så har vi endnu en scoring i Odense. Henrik Hansen har bragt OB foran 2-0 mod FCK. Og igen for fuld skrald, mål i Odense. Og så har vi en scoring endnu en gang i Odense. Det kan man høre på bifaldet her. Det er OB, der har scoret 3-1 til OB mod FC København. Hvor scorer Demba Nuren? Mål. Ja, der blev scoret mange mål den aften på Fionia Park. Hele 5 mål blev det til, og som du nok kan fornemme på Erik Nielsen, så er han glad, når der bliver scoret. Ja, det er fantastisk. Det har jeg sgu aldrig oplevet før. Der er Gårdsten, der går lige efter os. Og så er jeg gået hurtigt af alle. Ja, det har jeg sgu aldrig oplevet før, tror jeg. Det er sgu god tegning. Hvem kommer den fra? Der kommer en intern træk ind. Og så er det slut for i aften. Endnu en aften på kontoret, eller rettere sagt, endnu en aften i fodboldens og spændingens tegn for Erik Nielsen. Han er der igen næste kamp. Og så fløjter Anders Hermansen af OB og har vundet topkampen her af FC København med 3-2 for øjnene af 15.400 tilskuere har de lukket kapløbet op her virkelig mellem de tre øverste FCK, Brøndby og OB. Altså så er det OB 3-2 over FC København. Flere detaljer på OB.dk. Ha' en fantastisk aften og